Kære politikere, vi har en tradition her på SPUK i Værsted Liv, hvor vi har en årlig politikeraften. Det er vi stadig interesseret i, især her i år, hvor det er valgår. Det ville være dejligt, hvis I kunne komme fra hver parti, så vi forstår, hvem vi skal stemme på. Vi er nysgerrige på, hvad der sker inde for vores område. Vi synes, vi har været hårdt ramt. Nedskæringer, mindre timer, så vi har brug for det. Er jo ikke for sjovt, vi får hjælp. Vi er bange for, at det bliver værre. Derfor ville vi gerne høre, hvad I har at byde ind på med handicapområdet. Vi er jo også mennesker. Vi ville gerne invitere jer politikere, politikeraften i Værsted Liv den 14. september fra kl. 19 til 21. Vi er sikre på, I bliver budt på noget lækkert af vores gode café. Vi har en grovejledning omkring politik og hvad jeres beslutninger betyder for os. Derfor ville det være os, der står for aften. Vi har lært om demokrati, politik og jeres mærkesager. Så kom og gør os endnu en klarhed. Vi er nysgerrige. De bedste hilsner her fra os i grovejledning, i samfund, bolig, arbejde og socialt netværk. Thomas, Kasper, Silvana, Line og Kasper.